Hey everybody, Mikael here once again. Welcome to the YouTube channel for The Life-Size City, the global documentary series about urbanism, but here on the YouTube channel, we play around with all sorts of different things. Firstly, recently, I was asked to write a list of my favorite books, and the list ended up being the best unexpected books about cities and urbanism. I'm going to link to it down in the description. You can check it out. I just think it might be interesting to see what kind of books have influenced me over the past 15 years working as an urban planner and in urban design. And as you'll see if you check it out, it is rather unexpected. I get influence and inspiration from very different places than what is maybe normal inside the urbanism silo. Now today I want to show you something a little bit different. Now, of course, COVID has wreaked havoc on all sorts of industries around the world for far too long, including the film and television industry. So we are in the middle of shooting season 4 of The Life-Size City, and we are still postponed. We are in the starting blocks, ready to get back to it whenever that might happen. In the meantime, here in Denmark, in Copenhagen, last year, 2021, I made a TV series called Gadekamp, which means street fight in English. Quick and dirty little TV series. I'm going to link to the episodes down in the description, but none of them have any subtitles. So you're going to have to understand Danish if you're going to watch them. But we whipped together a little medley of clips from the 6 episodes of this series where I travel around the Greater Copenhagen region looking at issues that need to be fixed, that can be fixed easily and simply if there was a political will, if there was knowledge enough in places like the police, the Danish Road Directorate, the developers that are wreaking havoc up and down the harbor here in Copenhagen, you name it. I look at it and I say, that sucks. And of course, I offer ways to fix it. So check out this little medley of super clips from my Danish TV series. And the team has put subtitles on them. I think we've uploaded them also to YouTube. Yeah, we've uploaded them to YouTube. So I think you can get them in other languages as well. Let's get to it. Let's go street fighting. Vi har en længere rejse foran os. Vi skal simpelthen smadre status quo'en. Vi skal presse de mennesker, der bestemmer over vores byer og vores bydel. Jeg kan tale om havnebyer, om butiksdød i provinsen, vores besættelse med prestigeprojekter, om bolignød og havnetunneller mig her, fejlagtig arkitektur og dårlig design. Et kæmpe skilt. En guide til, hvordan man bruger Banegårdspladsen. Hvis man skal have et skilt, så er der fucking dårlig design, mand. Oh, smutvej. Kom så. Det er pisse sjovt. Og der er ingen skiltning overhovedet. Det er simpelthen ingen wayfinding. USA. Et eller andet sted i midt-60'erne. Jeg har et kæmpe boulevard, et fortor, der ender. Ingen cykelinfrastruktur, et shoppingcenter, parkering der. Damn, den her by er så bilcentrisk. De snakker om biler og bilparkering. Så hvis du er cyklist i Ballerup indtil videre, good luck with that shit. Stort set alle broer i hele verden ser godt ud for vandet. Og herfra, Inderhavnsbroen, den ser pænt ud. Listen over designfejl på den her bro er rigtig lang, og den bliver længere. Dernede ligger motoren, som får hele den her bro til at køre, åbne og lukke. Og der kommer regnvand ned i motoren. Så de er nødt til at lave det hele om og dække den til på en bedre måde. Yes. Every time jeg kommer til Inderhavnsbroen, er der friske bremsespor. Du har et design på en bro, og bagefter var du nødt til at sætte et advarselsskilt op. For at advare folk, at designet er dårligt. Her har vi 15.000 cyklister, vi har 7.000 fodgængere. Og her på Havnegaden her, har man... exactly. Oh my god. The Grand Canyon af Frederiksværk. En kæmpe vej. Sikkert en våd drøm for Vejdirektoratet, men den her vej, den skærer byen i to. Og det føles som om, jeg spiller Frogger lige nu. Jeg skal over vejen. Så jeg har... Kan I høre det? Godt. Okay, det er faktisk nu. High score! Bilernes fremkommelighed, som er det eneste, de taler om ind i Vejdirektoratet. Det er meget, meget enkelt. Det koster ikke 25 millioner kroner. Det er langt billigere. Kom nu for helvede. Back to the future. Tilbage til fremtiden. Kom nu for helvede. Mikael colville-andersen er ekspert i at løse problemer med moderne byplanlægning over hele verden. Fart dræber jo.
Derfor har over 200 byer i hele Europa sat hastigheden ned til 30 km i timen. Men i Danmark har vi stadigvæk 50 km i timen. Så sæt du hastigheden ned, jo, tænker du. Så mange kommuner vil så gerne. Men det må de ikke. Hvad sker der lige for det? Politiet i Danmark har en vetoret, noget som er ret uhørt i resten af Europa. En kommune kan komme med de fedeste planer for forbedringer, og politiet kan bare sige nej. De er ikke forpligtet til at sige, hvorfor de siger nej. De har ikke nogen erfaring, de har ikke nogen eksperter i byplanlægning ansat. De siger bare nej. Far siger nej. Hvorfor er hele verden, og især Europa, i gang med at sætte hastigheden ned i vores byer? Lad mig lige forklare. Hvis du bliver ramt af en bil med 30 km i timen, så har du en 5% risiko for at dø. Og 30% kommer ikke engang til skade. Hvis bilen og bilisten kører 50 km i timen, så er det stort set 50-50. Liv eller død. Eller så kommer du alvorligt til skade. Hvis bilen kører 60 km i timen, boom, så er det helt op på 85%. Så 40 er fed, 30 er bedre, 50 sucks. Far siger nej. Far er sur, og far siger stadigvæk nej. Og den er stejl as fuck. Det er svært det her. Og mit styr den rammer. Okay, lidt mere flashy end rigtig mange andre cykelparkeringer jeg har set. Og så lige kig rundt, ikke? Fordi der er cykler. Yes, men her har du en københavnsk bycykel, som ikke er i stativen. Klassisk København, ikke? Den her cykel har været her i siden metroen åbnede, tror jeg. Life Size City? Ja, jeg kender dig på YouTube. Nå, tak skal du have. Tak skal du have. Så Fields, men de har ladcykelparkering. Et af de første steder i Danmark med en bås til din ladcykel. Og nu har jeg lige opdaget en bicycle lounge. Jeg kommer aldrig nogensinde herud, men... Men alt det, vi ved om byplanlægning, om byliv, det byder ikke ind på en skid lige her. Ikke? Man har en kæmpe mur, ikke nogen vinduer, ligesom i Las Vegas Casino, hvor du ikke ved, hvor du er hen, eller hvad klokken er, du skal bare shop. Det er ikke kun i Danmark, men rundt omkring i verden, de her store shoppingcentre og forskellige developments er opkaldt efter noget, de har slået ihjel. Fields, ja, det var engang marker herude, ikke? Det er pisse sjovt at tænke over. Vi har Fisketorvet, ja, Spinderiet, vi har Rødovre Centrum. Den er død for længst på grund af den der shopping mall. Ja, ironien fortsætter. Hvor går det galt her i København med cykelparkering, at vi skal ned ligesom på en adventure for at lige parkere en cykel, hvor de ikke ligger op på overfladen, de her nye steder, som her i Ørestad og sådan noget. Altså, du siger, jeg ved det godt, men jeg har faktisk aldrig prøvet det. Altså, at parkere i en kælder. Okay. Sorry. Altså, tak for i dag. Nu har jeg set masser af lort i København, hvordan går cykelparkeringen. Ja, jeg tror det gerne. Så kønt bliver det ikke med al sandsynlighed, når by og havn er inde over det. Hvis vi snakker cykelparkering, ikke, så skal vi bygge for de cyklister, man gerne vil have. Og ikke kun dem, man har i forvejen. Ikke? Vi er ikke færdige med at bygge en cykelby, ikke? Selvom folk i hele verden og København i cykler så meget. Nej, vi er ikke færdige. Vi skal planlægge fremtiden. Vi har bilisme, der stiger helt vidt over hele Danmark og også her i København. Ikke? Men vi ved, hvordan vi skal gøre det jo. Ja. Det er derfor, det var en dødsejler, den der cykelgarage nede under jorden. Den er for langt væk, den er utrygt, den er weird, den er mærkeligt. Det er her, vi parkerer. Tæt på vores destination. Det har vi vidst i 100 år med cyklistadfærd i København og andre byer i Europa. Det har vi vidst i lang tid, og det skal vi huske hver eneste gang, vi laver cykelparkering. Nu har vi en lille klike af elitær bygherrer, arkitekter og politikere, som gerne vil bygge rigtig, rigtig højt, fordi så nogle film fra USA i 70'erne. Who knows why? Så læser I en fantastisk lille bog, Byen med de skønne tårne, udgivet i 1967 af Carlsberg. For de har bare fantastiske tegninger. Og alle de dejlige tårne, vi har i København. Og tårne, ikke høje huse, som ødelægger vindforhold og skaber mikroklimaer og fuck my life. Oh. Men man kan ikke undgå at mærke den bygning lige der, ikke? Det er noget med, at når vinden rammer en bygning, så er det noget, der hedder downdraft. Ja. Ikke? Som, hvor der ligesom vinden accelererer nedad. Ja. Så når man står hernede, eller cykler hernede, så bliver man væltet, stort set, ikke? Altså, vi er jo faktisk blevet lidt bedre til sådan at lave vindsimuleringer, men der er ikke nogen, der endnu har løst, hvordan man kan bygge i højden, uden at det påvirker vinden, og man har den der følelse af, at den bare blæser sådan fuldstændig ubeslutsomme retninger, ikke? Jeg har en vindmåler. Altså lige måle den her, ikke? 1 sekundmeter. Lige her. Vi har ramt 5. Nu er vi oppe på 4.